Men når det er sommer, når du lige kan sprit. Og jeg kan godt sige, at man siger, i dag bestilt 6 hvad hedder Caprinia. Caprinia sommer. Det bliver svært. Jeg gik dig derfra med måske... Tilfældigvis meget ligner hjemme stå. Ligesom med det. Ja, fordi du købte op, men også bare... Din computer. I ejendomsservice er ligesom at finde. Så var han jo drej. Især tak til Lilla fra Godmorgen. Selvfølgelig lovligt børnearbejde. En mand og en kvinde. Jeg skal nok komme ud om lidt. Du kaster bare penge på dem, indtil det bliver podcast. Fuldstændig. Nej, Rakel. Ja. Hun... Vi skal finde noget med. Så vil vi bare lige høre. Helt vildt med øjnene, hvis du kan. Også lige, Rakel, inden at du tror en kæreste. Hej, og velkommen til min sidste uge i Sønderborg. Jeg har sgu flyttet tilbage på min gamle værelse. Og jeg bor her med mine forældre de næste 2 uger. Jeg har boet her i en uge nu. Og så får jeg lige den sidste uge med her. Jeg skal i biografen, jeg skal i Tyskland, og jeg skal lidt forskelligt. Men lige nu er klokken sådan noget 20 minutter i 3, og jeg skal på arbejde klokken 3, så jeg skal faktisk afsted nu. Så. Jeg er næsten lige vågnet. Hvis I så det før, så rådte min mor på mig, at jeg lige skulle komme ud og snakke med. Det er fordi, der er en eller anden lille pige, der er væltet over ved min cykel, så vi skal lige tjekke, om bilen den er smadret. Fordi faren kiggede meget, meget længe på bilen. Jeg skulle lige til at sige, fuck, den der var der ikke før. Men det her er ikke en skræmme. Det er bare bilen. Ja, der er der skræmmer på bilen i forvejen, så I don't fucking know. Nu er vi på Maurits, og vi skal have noget mad, og vi skal i biografen om lidt. Eller 2 timer. 2 timer. Men vi skal lige æde først. Jeg skal have noget nachos, og vi skal dele noget vand, og Selina skal, vi ved det ikke. Nej. Måske burger, måske nachos. Nu må vi se. Vi må lige se på det. Nu har vi fået noget mad, og Selina lægger lige en lille Snapchat-story op med mig sidste gang med mussepigen, nissepigen, who knows, missepigen, I don't know. Nu skal det her bare flænses, fordi vi har nemlig kun 1,5 time før filmen starter. Fuck. Nu er vi med det. Nu skal vi back to black. Hey. Now we need to see Back to Black. With Amy Winehouse coming up from the dead. Katlin, hun har købt popcorn. Jeg har købt lakrids, hvis I kan huske fra USA-vloggen. Vi glæder os til at se filmen. So much. So much. Jeg læste ud på en plakat. Hendes musik, hendes liv, hendes efterlæme. Ikke læme, male. Fox and Hounds, the best bar in town. Det var vores yndlingsreklame, faktisk. Nu har vi set filmen. What do you think? I think we're trying to go to rehab. But we... Okay, det var lidt for tæt på. But we won't go. So what did you think? To my exes who don't give a shit about me. What do you think about the movie, altså? Nå, jeg synes den er god. Jeg prøver bare lige at finde Amy! godt musik her. How do I go? They try to make me go to rehab, but I won't go. Yes, I've been black. But when I come back, You know, no. And my daddy thinks come as a bitch! I should've known better! We only say goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I go back to her. I don't know, sådan fucking going on. Funny. Han kan bare grine. What you doing? In my head I paint a picture. Come on over, Valerie.
Hej vloggen. Mine søskende de kom hjem, og så var de sådan, hvor fuck er den tredje kat her? Og jeg sådan, altså I don't know, jeg har ikke set den. Og min søster var sikker på, at der var en mus eller noget inde i øen eller køkkenet, eller ja. Og jeg tænkte, den gemmer sig bare under sofaen eller noget. Den er herinde. Og jeg tror ikke, den er der ikke lige nu. Eller sådan, jo den er. Altså hvis man kigger ind i skuffen, det er jo, det er jo ikke et hul. Så vi ringte til min far og var sådan, hvad skal vi gøre? Og han siger, at den er højst sandsynligt. Der er et hul deroppe. Siger den måske falde ned igennem det. Og vi kan ikke få den ud. Se, er den der nu? Så den siger den. Og vi kan ikke få det ud. Vi skal hele det her ud for at få det ud. Og eftersom vi ikke lige gider smadre min forældres køkken, og ingen af mine forældre hjemme, så ved vi ikke lige, hvad vi skal gøre. Ja, vi ved ikke, hvad vi skal gøre. Så ja, jeg går til Isabella til ballet i stedet for. Og så skal jeg ud og handle til aftensmad. Hvad skal vi spise? Vi skal have sådan noget pokeball. Skal du lave det? Ja. Kan du finde ud af det? Det er ris og grøntsager. Det håber jeg fandme. Jeg tror, jeg har valgt at tage ud og handle på det værste tidspunkt, man kan tage ud og handle på. Jeg har lige været i Rema, og jeg kørte til min søster til ballet, inden jeg tog i Rema. Og der er måske 2 kilometer mellem ballet og Rema. Og det tog mig seriøst noget kvarter at køre over. For der var så meget kø. Og nu er der bare sindssygt mange. Altså der er ikke engang en parkeringsplads. Jeg fandt sådan noget 1 parkeringsplads, og jeg er ikke særlig god til at parkere. Jeg er faktisk helt elendig til det. Så det bliver spændende. Jeg skal også i Netto og 3,65. Det kommer til at være en rigtig lang tur, det her, kan jeg godt mærke. Ja. Jeg håber, det er lidt bedre at køre i Netto og 3,65. 3,65 burde det ikke rigtigt. Eller måske. Hej vloggen. Lige pludselig blev klokken 9. Jeg ville have filmet lidt, at jeg var ude at handle, og at jeg skulle have aftensmad, og ja, men dagen gik ikke så godt. Jeg var ude ja, det jeg tror det sidste jeg så, det var, at jeg skulle hente min søster, eller jeg skulle køre min søster til ballet, og jeg ville tage ud og handle, men jeg skulle sådan 3 steder hen. Jeg skulle i Rema, jeg skulle i Netto, og jeg skulle i 3,65. Jeg tror faktisk det sidste jeg filmede, det var i Rema. Ja, så lige et sekund efter jeg filmede det, så kører jeg galt. Det lyder værre end det var. Jeg skulle dreje ud, og der var sygt, altså der var så mange, jeg tror også jeg sagde det i sidste klip, der var sygt mange biler på den parkeringsplads. Altså, der var knap nok 2 parkeringspladser at vælge imellem. Og jeg synes egentlig, jeg er ret god til sådan at bakke ud og sådan noget. Men da jeg bakker ud, du ved, når jeg har været inde og handle, så kommer jeg til at, du ved, jeg kigger lige en ekstra gang, og så tror jeg måske, jeg har drejet rettet, du ved sådan noget. Sådan, og så kørte jeg ind i bilen ved siden af mig. Jeg kører aldrig bil igen. Ej, jeg skal nok køre bil igen. Dejligt. Og det er jo dejligt, fordi det er min kærestes bil. Og forsikring og sådan. Og det er selvfølgelig heller ikke så fedt. Der skete så ikke særlig meget med vores bil. Den anden bil fik nogle ridser på nogle fælge og på noget og sådan. Det er fandme ikke fedt. Så jeg var sgu ikke lige i humør til lige at filme særlig meget mere. Simpelthen så pinligt, jeg gjorde det. Og jeg græd. Der kom en dame over og kramte mig, og jeg var bare sådan, det var ikke, hvad jeg skal gøre. Og der var en anden der sådan, det skal for os alle. Jeg sådan, nej, det gør jeg, men okay. Og vi fik kat fri. So what a day. I morgen tager jeg til Primark med Ida. It's time! Nu skal jeg i Primark med Ida. Og klokken er sådan noget 11:30, så vi skal køre om lidt, håber jeg. Godt overvejet at spise McDonald's, fordi Ida får gratis McDonald's, så det er fedt. Og det hentede mig nu, og vi er on the way! Jeg fik også den der Shaky Express, og det smager faktisk ret godt. Vi skulle komme frem efter en længere tids parkeringsproblem. Jeg tror, vi prøvede at parkere 3 forskellige steder, men det gik galt.
var ikke så godt. Så havde vi lagt sådan, så vi skulle dreje til venstre, men vi fandt ud af, at vi skulle dreje til højre, og så dyttede de, og det var... Men nu er vi der. Den er sådan lige der. Hvis I skal det der. Ida har aldrig været. Ja, tak. Nu har vi været i Primark og i Only. Nu er vi i TK Maxx. And I want a chicory right now. Jeg har købt noget nattøj og nogle gaver, og det var det. Og en hårspand faktisk. Nu er det sgu andet McDonald's besøg i dag. Ida, hun anbefalede mig, den smager rigtig godt faktisk. Jeg har så lige døbt den i noget sauce. Noget sauce. Så får en wrap og noget sauce og nogle pomfritter og nogle total waste pomfritter. Ikke lige mig. Jeg kan bedst lide, når de lige er kommet op og stadig har olie på, så man brænder sig, når man rører dem. Det bedste. Og en Fanta. Nu skal vi i Scandinavian Park, og klokken er allerede sådan noget 10 minutter i 5. 5 minutter hurtigt tid. Ja. Vi står på McDonald's, og sådan 2 gavede McDonald's medarbejdere. Vi har bestilt 17:11. 2 is. Hvor får vi der? Klokken er 17:19. 2 is. Og vi har 40 minutter tilbage, hvor Ja. kan man ikke se det? Jeg ved det ikke. Og vi er meget fascineret over folk, der arbejder herinde, de er sådan noget plus 60. Hvor at managerne, de har været sådan 28. Så er manageren, der er ude ældre end der var det på McDonald's. Jeg kan skætte omvendt på. Det må man nemlig ikke. Jeg har også nogle meget mærkelige hatte. Det er sådan en cap og ikke en kasket. Ja. Og der De har sådan nogle papirhatte, og der er sådan en gammel mand, der er sådan en... sådan en pølsevognshat. Ja. Hans, det skulle passe. Vi har solgt venten til 1 minuten. Auf det med ice... Og ice cream. Ja, så... Og nu tror jeg, der kommer en rigtig manager. Jeg tror, det har taget et kvarter. Ida står deroppe, men de har ikke råbt den op endnu. Jo, de gav den til dig. Jeg bestilte Magic, og så fik jeg Idas is i en ikke reusable, for Ida kunne købe sådan en der. Og så er jeg sådan, det er ikke, den har jeg bestilt. Så jeg sådan, hvad har du bestilt? Så sagde jeg sådan, den hedder Magic, den jeg bestilte. Så jeg sagde, the Magic one. Og så kigger de bare på mig sådan her. Så jeg sådan, Magic, og så peger jeg på den. Og de er stadig forvirret, og så spurgte de sådan, er der kirsebærsovs i? I don't know. Hvordan skal jeg vide, det er ikke mig, der laver den. Jeg har ikke product. Men altså, den ser faktisk ret god ud. Udover, jeg tror ikke, jeg er så vild med kirsebærsovs. Men der er væk. nu må vi se, om vi kan komme tilbage. Det var... Jeg kan slet ikke huske, at vi parkerede hen. Nej, faktisk. Ej, jeg tror bare, vi skulle lige ud, så tror jeg. Håber jeg. Men smager godt? Nej, du sagde, det var lidt for gammel. Det er en frozen yoghurt. Det er frozen yoghurt, ja. Det smager som om, at den der yoghurt der, den sådan... lige har stået et par dage. Det var altid rart. Nu vil jeg også smage min Ise, det var ikke mit. Det var sådan her. Jeg får det i munden, og det var bare fyldt med hår. Ej, det var seriøst ulækkert. Se, den smager ikke så godt. Jamen, hvis ikke har taget det der kirsebærsovs i, så smager seriøst mærkeligt. Den smager også, som om den er lidt for gammel. Ja. Jeg troede, de der Jeg tør det slet ikke at spise. stjerner, det var sådan noget, der poppede i munden, men det er bare sådan noget... Surt noget. Nej, det smager ikke af noget. Nå, kedeligt. Ja, det her smager seriøst af... Nej, men det medicin, jeg fik engang, da jeg var lille. Vi er i Katte, og vi har glemt at tage en vogn ind, så nu skal vi lige ud igen for at hente en vogn. Jeg havde lidt glemt, hvordan man henter en... Eller vi skulle have en vogn. Jeg håber ikke, du kører ind i nogen, når du parkerer ud. Parkerer ud? Kører ud. Jeg laver jo ikke en kat. Det er kun mig, der gør det. Det er den der... Det her har jeg taget med til bøtten. Choco og lakrids cola. Hvad elsker du? De der Fizzy Pop. Fizzy Pop. Bubblegum bottles. Og jordbær. Ja. Lidt af det hele.
Det er en god fremknækkelse. Hvor meget blev det? 103. Holdtid. Sidste arbejdsdag. Jeg skal arbejde 4,5 timer. Last vagt. Sidste vagt. Jeg er done. Ja, det er på tide. Jeg kommer aldrig igen. Jeg kunne faktisk lidt tude for at sige det. Men jeg har sagt op. Eller ja. Ligesom har haft den sidste vagt nu. Og det gav mig buksevand. Der var engang sådan en tradition med, at man, du ved, fik sådan, de sprøjtede tasty sauce og sådan en sauce på en. Men det må man ikke mere, fordi det spilder mad. Ja. Så ja, jeg fik buksevand i stedet for, og det er faktisk okay. Så fik jeg et lille kort fra Victoria. Vi gav hinanden nogle gaver. Vi flyttede begge to til København her, den første. Og så fik jeg sæbebobler af hende. Og en burger. Arbejdstid. Jeg skulle lige være min anden sidste vagt på Maurits. Det er det sidste vagt på Maurits. Nu har jeg sgu ikke nogen grund til at være i Sønderborg mere. I princippet, fordi jeg har ikke noget arbejde mere. Jeg har så nyt arbejde i København, ikke? Nu vil jeg egentlig... Jeg kan ikke lige finde ud af, hvornår jeg vil gøre det her. Jeg vil egentlig pakke bilen nu. Det eneste, jeg sådan skal have, det er den der. Og så har jeg en taske under sengen. Den er sort. I kan ikke se den. Men det er det eneste, jeg sådan lige skal have med mig på i toget og så min cykel. Så jeg skal lige have ordnet det her. Altså det kan godt være, at bilen ser ret kaotisk ud. Jeg tror faktisk godt, jeg kan mere i den. Som der er et hul her. Hernede kan der jo sagtens være noget. Ovenpå kan der være noget. Så kan det være, at jeg ikke behøver at have så meget med. Så for sådan, så skulle jeg være ude af mit gamle værelse. Eller min forældres værelse nu. Så har jeg lige været ude på Mac'en. Hjælpe lidt der. Fordi jeg kan jo ikke lade være at spise en is. Ja, nu skal jeg i seng. Og skal flytte i morgen. How weird. I morgen kl. 7:30. Så tager jeg afsted til København. Så vi ses der bare i min næste vlog.